Studieprodukt, motorisk udvikling og læring. Børnene løber i en rundkreds og laver sidelæns brandemænd. Børnene varmer kroppen op med løb til de kommende aktiviteter. Der ses overvejende grovmotorik, hvor børnene øver sig i at kravle, trille, rulle, deres balance, løbe og koordinere deres bevægelser. Børnene laver armsving og roterer med hovedet. Der ses motoriske vanskeligheder ved rotationen. Grundmotorik er de bevægelser i udviklingen, som er fælles for alle børn uanset race, geografi og social status. De skal klappe i takt til musikken, som er finmotorisk, da finmotorikken udvikler de mindre muskler i kroppen, f.eks. hænderne. Og her ses en spejlmandsøvelse. Udstrækning af ryggen. Børnene ruller på ryggen, strækker benene bagover, og børnene har indtil videre brugt de motoriske færdigheder. Her udfører børnene en yogastilling med udstrækning og skal holde balancen. Det ser rigtig fint ud. Børnene hopper på en luftmadras med samlede ben. Det er klart nemmere for de større børn end de yngre. Børnene hopper på kryds med samlede ben. Det er ikke så nemt for alle. Derefter ses en dreng, der slår en baglæns koldbøtte ned på en skrå madras. Dette gør det nemmere for ham at komme rundt. Madrassen og læreren giver ham sikkerhed og tryghed, og dette hjælper ham. Barnet er i nærmeste udviklingszone. Den vestibulære sans, der sidder i det indre øre, stimulerer det, at han øver sig på baglæns koldbøtte. Der hoppes over bum, derefter fra side til side, klart nemmere for den ældre pige end den yngre dreng. Så begynder de at slå koldbøtter på luftmadras. Madrassen giver tryghed på grund af, at den er blød og affjedret. Vi kan se, at de yngre børn har sværere at slå koldbøtter. Så hoppes der over højstøttepude. Igen ser vi en motorisk udviklet pige. Børnene går fint på række. Nu ser vi fri bevægelse blandt børnene, der udvikler deres motoriske bevægelse igennem leg og læring. En pige øver sig på at slå vejrmølle. Dette sker på en blød madras og med hjælp af læreren. Her ses, at børnene er lidt for små til nogle af øvelserne. Pigen hopper igennem en lille forhindringsbane. Trampolinspring. Pigen bruger armene som et hjælpemiddel til at komme højere op i luften. Yngre dreng har sværere ved at hoppe lige op og ned, men fanger dog den til sidst. Børnene hopper op på en lille trampolin, hvor læreren hjælper dem over en højstillet pude. Øvelsen går ud på at komme over bommen. Børnene kravler igennem skumpuderne. Dette hjælper på balance og den motoriske bevidsthed. Den taktile sans, der sidder overalt på kroppens hud, stimuleres ved berøring af skumpuderne. Kildebetegnelse. Lavet af Josef Jacobsen, Søs Bott, Mads Friberg og Sofie Hammer.